at jeg laver purge jokes. Hardcheck, a.k.a. fat ass. Candyman. Wake me up, wake me up. Oh yeah. Nå, hvad gør vi her da? Det er bare at gå amok. Altså, du skal ikke lagge sådan rundt, mand. Det er helt sindssygt. Fuck, man. Hvad er det for et dårligt internet, du har? Mig? Ja. Det er fordi, jeg drejer rundt. Holy crap. Jeg lagger slet ikke, jeg drejer bare rundt om mig selv. Så det godt igen. Okay. Ej, du hoppede ud til alle sider, mand. Det er helt sindssygt. Hvad fanden var det for noget? Fuck, man, er du halv rosa, du er vildt hack. Ja, det er Vildt hack. Du skal bare bruge det der i kampen. Ej, hvor er det sindssygt. Det er lige så grimt som at se de der warriors, der bare bladestormer og lagger rundt. Men fuck, Jeg kan godt se det der at dreje rundt om mig selv på din stream. Ja. At det lagger. Ej. Ej, for helvede, hvad laver I, mand? Terrence allerede. Det er godt. Det er fint. Interrupt the polymorph. Nice. Bare gå på ham igen. Hvor er han? Jeg er nødt til at Shamanic Rage her. Hvor er det se den Hunter der? Der er fuldt Det er Terrence igen. Jeg troede en trinket. Terrence down. Så må vi bare gå ham jo. Han er fuld vulnerable nu. Han er stunned nu her. Han triggede. Jeg prøver at få hex ind. Jeg blev locked. Prøv at få en hex ind nu. Ja, fik den. Fuld hex ind. Og Machen ved ikke, han kan decurse den. Skide godt. Vision trap. Der er clone. Hunter nu! Ja, jeg kan ikke gøre noget, mand. Jeg kan ikke komme hen til ham. Ja, jeg kan ikke gøre noget! Du kan ikke gøre noget som helst. Jeg kan ikke komme hen til ham. Jeg får Mason til at gå i... Nå, det gør jeg ikke. LOL, den Ring of Frost, den blev bare misbrugt. Jeg kan ikke gøre noget som helst. Den blev brugt af en kat. Jeg render rundt og connecter ikke til noget som helst, gutter. Det er helt sindssygt. Freedom totem nede. Så er der en endelig, mand. Så har jeg ikke haft det, mand. Jeg er fuldt frozen. Jeg kunne sgu da også bare reset cooldown på mit totem. Nu kommer det helt utroligt. Gør jeg nu! Dreng, jeg er 60 sekunder for. Jeg er fuldt. Det er jo ikke fordi vi er ved at dø jo, altså. De laver ikke engang skade på os. Og vores shaman mister liv. Ja, jeg mister liv. Prøv lige at se den der Hunter der, du. Ja, men nu kan jeg så ikke connect til ham igen. Der er fuld klump til rotten. Du kan så connect til ham. Jeg kan ikke connect til ham, det er da helt sindssygt. Du kan ikke slå på ham der. Han er ikke død. Det er derfor. Nej! Ej, fejlinfo. Der stod sgu da dead på Gladius. Ja, det er sgu da fordi... Hold nu kæft. Ej, han troller med fan death. Hold da kæft. Ja, det gjorde han sgu godt nok. Godt spillet, Hunter. Jeg troede virkelig på dig, mand. Det gjorde jeg sgu egentlig også. Jeg hekser druden. Nej, jeg er nature-locked. Kæft, mand. Kom nu, jeg er clone. Kom nu! Hvad sker der? Du bare står i den deep freeze, mand. Kom nu! Spil for helvede. Jeg hekser healer. Psycho. Healer har brugt sin trinket. Så er der en fuld clone, mand. Ja, nu døde han for real. Jeg tjekker lige, han er død. Kæft, hvad var det vildt det her? Vi spiller på Raven Crash.